zoologisk have. Vi skal noget mega fedt, og lad os lige tage jer med. Vi har været tidligt op, og vi er klokken 9 nu, og nu er vi taget til Zoologisk Have. Fordi at det havde vi ved forårs, men i dag simpelthen kommer kronprinsesse Mary i Zoologisk Have for at åbne noget. Og det skal vi da se. Jeg har aldrig mødt en prinsesse eller hende prinsesse. Flytter ikke på. Så det er det, vi skal ind og sige tillykke med, for så synes jeg på lørdag, og ind og fejre, at hun skal åbne og spændende noget i Zoologisk Have. Så kom med os, så skal jeg tage med på tur. Og nu lige at se her, der står folk, vi kan få flag af. Er I klar, piger? Når det bliver grønt, kan vi gå over. Derinde, hun kommer først om en time, prøv at se, så er der simpelthen en gang. Men prøv at se, Mary skal gå helt den her vej. Men nu er vi jo kommet ind på den forkerte side, tror jeg, den der stiger, hvis vi skal gå på den anden side. Det ved jeg ikke, hvordan vi gør. Så her skal hun gå. Ja. Jeg kan ikke se løverne. Nå, hun er inde og samle pølser op. Løvepøller. Hey, nu går vi her. Det her er kronprinsesse Mary, hun skal gå. Så kommer hun til at gå den her vej og vink til alle dem, der står på vejen. Det er løver. Zoe. Er det lidt sejt, vi skal på prinsesse Mary? Prøv at kigge på mig. Det ved jeg ikke, de er så overtrædt. Det er ret sejt, er det ikke det? Det har vi aldrig prøvet før. Ikke engang mig. Nej, mig. Mor? Mm. Far? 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 Mor? Det ved jeg ikke. Anne, mor, mor. Far? Far? Jeg har også tænkt, at vi skal ind til dronningens fødselsdag. Det kan også være, at vi skal gøre det. Det er så koldt, min øjne lever i vand. Men der var ikke så mange mennesker, som jeg havde forventet, men der var helt vildt meget pres op på indgangen. Kom ud til pandaerne. Og vi ser det alle sammen bagefter, ikke også? Er der nogen af jer, der skal tisse? Fordi så er det nu. Ja, det er ret sandt. Nej, vi skal hele vejen herned for at se dem. Det er en tasmanske. Prøv at komme her. Se det her. Den tasmanske djævel er lige der. Jeg tror, den kan lugte kænguruen, den skal have at spise. Fordi den går sådan. Nej, den er sulten. Kan du se det, Heli? Den er nuttet. Er den nuttet? Se den lige der. Kan du se den, Zoe? Så prøv at komme her. Se, den dufter til den. Siger du? Mary skal plante træ. Ved du, hvor hun skal plante træ henne? Nej. Så kan du se, der han er der et rødt tæppe? Ja. Der står et træ på det røde tæppe. Kan du se det? Ja. Og så er der et hul. Dernede det hul skal hun putte den ned i. Ja. Og så klapper vi, og så er det slut. Det er sådan noget, kongen lige gør. Allerede. Ja, klokken 11. Prøv at se, vi står og kigger på jer. Kald du lige på den? Prøv at gøre det igen. Gør det, når du gør det. Hvor er du god? Og den vil bare virkelig gerne have den der kænguru. Hvad er det? Hvad gør det lige nu? Hvad er det, det hvide, der kommer ned? Nej, det er ikke regn. Sne! Der kommer sne, hva' så? Kan du fange noget med sungen? Jeg har været her et stykke tid. Heldig. Blev du lige filmet til fjernsynet? Vil du holde fladet? Nu kommer de med, så skal du kigge her, når de kommer her. Der kommer hun.
Så stille dig, så hun kan se flaget også, kan. Ryk en tand, så kan hun bare se flaget. Se, hun kommer der, så. Skal vi råbe hurra? Kan du også råbe hurra? Hurra! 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 Må jeg se, Hailey? Hailey, må jeg se? Sådan der.